Hej, Stenbuk. Hvor er det fantastisk at se dig. Så blev det juli måned. Og inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det jo er en generel læsning. Så hvis du ønsker at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve, at du fik en privat læsning. Så send mig en besked inde på din klaverjant Vickis Tarot. Enten inde på YouTube eller på Facebook, så finder vi ud af det. Jeg vil også lige sige, at under tjenester på min Facebook-side, der er alle mine priser og de ydelser, som jeg leverer. Og jeg skræddersyer også gerne noget til dit behov, hvis du nu for eksempel gerne vil holde en tøseaften, eller have nogle venner på besøg og lave noget anderledes, og så have besøg af sådan en fjollet type som mig, så kommer jeg gerne ud og trækker nogle kort for jer. Men når det så er sagt, så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Den her læsning, den er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Og jeg starter hårdt ud med at fortælle, at noget endelig lykkes. Vi har sværdenes S, og sværdenes S er en ny begyndelse, så noget nyt er startet for dig. Når vi har med svær at gøre, så handler det om den måde, vi tænker om dit liv, eller i det hele taget, hvordan du tænker på, og det handler om, hvordan du kommunikerer, så du er altså særlig stærk til at kommunikere, og hvor du i en længere periode har haft mørke tanker, vi har alle de mørke skyer her rundt omkring kortet her, så begynder det altså nu at lysne sig. Du begynder at kunne se en ende på den lidelse, som du har gennemgået. For det har været en svær periode. Det har virkelig været op ad bakke. Det kommer jeg ind på lidt senere. Men nu begynder du at sejre. Nu begynder du at mærke, at der er medvind. Og det er bare super fedt, når det begynder at vinde til dine fordele. Så du er altså særlig dygtig til at kommunikere. Du er særlig god til at forvente de her tanker til noget positivt og noget konstruktivt. Og øvelse gør jo mester. Det skal man altid huske. Det næste kort, du har fået, det er mønternes S. Mønternes S kommer også med en ny begyndelse. Så der er om noget en ny begyndelse til dig. Du befinder dig på den her vej, så der skal altså til at ske noget nyt. Vi har den her havelåge, og den har allerede åbnet sig. Så hvad er det, der er nyt i dit liv? Er det arbejde? Er det kærlighed? Er det et nyt venskab? Har du fået en bonus? Eller er du blevet udstationeret, hvis ellers jeg kunne snakke? Men der er i hvert fald et helt nyt kapitel, der åbner sig for dig. Når vi har mønternes S, så handler det altså også om forbedring i helbred. Så har du haft nogle helbredsmæssige skavanker. Har du bøvlet med en fod, der har været smerter i, eller har du været igennem et sygdomsforløb, så ved, at det nu begynder at lysne for dig, og det begynder at se bedre ud, og du begynder altså at få det bedre. Når vi taler om sygdom, så behøver det ikke at være fysisk sygdom. Det kan altså også være rent psykisk, at tingene bliver bedre, og vi har sværdenes S, hvor der har været mange mørke, dystre tanker, så det kan sagtens være, at du har været i en depressiv tilstand, at du har været i en stresstilstand, og nu begynder tingene altså at klare op, og det begynder at se lysere ud for dig, og vejen bliver lidt mere tydelig, hvad for en retning du skal gå, og hvad der fungerer. Hvad der virkelig fungerer for dig. Og det har været lidt svært at finde ud af. Og det er okay. Nogle gange tager tingene bare lidt længere tid. Men nu skal der ske noget nyt, og du er så klar. Fordi vi har fjolset, og fjolset er jo en, en, en,
en fantastisk teenager, som kommer ind og siger, nu gør vi det bare. Der er ikke så meget fikundik der. Der er ikke så mange overvejelser om, hvad kan der ske, hvad kan gå galt, hvad kan være godt. Nej, vi gør det bare. Vi spekulerer ikke over konsekvenserne. Vi handler, og du trænger til handling. Du trænger nemlig til at mærke livet i positiv retning, fordi du har haft rigeligt at slås med. Så ud i det fri, ud og fløt op til begge ører, ud og at se og opleve verden og se al den kærlighed, som verden har at byde på os til dig. Fordi du er et fantastisk menneske, og du fortjener i den grad at komme ud og opleve noget nyt. Du er ikke så god til at lytte til din intuition, så det skulle du ligesom have arbejdet lidt på i juli måned. Men ellers så kører det for dig. Der er nye eventyr på vej, og lykken tilsmiler sig altså. Du har været igennem en svær periode. Du kommer fra en battlekamp, eller hvad hedder det, en slagmark, hvor... det kan være, der har været nogle konflikter i vennekredsen. Det kan være, der har været nogle konflikter på arbejdet. Men det korte er det lange, det er. Der har altså været nogle kommunikative problemer imellem dig og nogle andre mennesker. Men du har altså sejret, forstået på den måde, at den her situation falder ud til din fordel. Så selvom at... selvom at skyerne lige skal, eller hvad kalder man det, støvet lige skal nå at lægge sig igen oven på den her rutsjebanetur, og du lige skal forstå, at nu begynder der altså at være fremgang, både på det ene og det andet plan, og at nu skal det her nye eventyr begynde, så skal du altså lige have fordøjet den kamp, som du lige har været i, fordi det har været lidt op ad bakke, eller meget op ad bakke. Det har været en svær periode. 10 stave handler om at have en rygsæk, der næsten ikke er til at, altså, den er næsten ikke til at bære. Og det kan både være i fysisk og i psykisk forstand, men oftest er det altså, i psykisk forstand, at vi kommer alle sammen med en bagage, vi har alle sammen ting at slås med, og selvfølgelig er livet ikke bare en dans på roser, men når vi tænker positivt, så bliver det altså også nemmere at komme igennem. Og når vi har de 10 stave, så er vi altså klar til at smide vores bagage, vores oppakning, vores 10 stave, som holder os nede, dem er vi klar til at smide. Og når vi har en 10'er, så har vi også en afslutning, og ved hver afslutning, der har vi en ny begyndelse. Så ikke bare 1, ikke bare 2, men hele 3 nye begyndelser. Nej, faktisk endda 4, fordi vi har også naren, som starter det nye. Den nye begyndelse, så 4 nye begyndelser på horisonten for dig. Det bliver en travl måned, vil jeg sige. Det bliver en spændende måned, men det bliver også en konstruktiv måned, hvor du virkelig ser resultater, og du virkelig mærker den her positive forandring, som der sker. Og det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er justice. Så der kommer altså balance på den her vægtskål. Endelig kan du skære skidt for sig og sige, jeg tager det gode og lader resten ligge. Altså. Så måske at juli måned kommer til at blive den måned, hvor du både får ryddet op rent fysisk derhjemme, får ryddet op i gemmerne, får smidt noget ud, som der ikke gavner dig længere.
og få sorteret ud i noget af alt det gamle skrot. Aflevere det på genbrugsbutikken, eller give det til nogen, som der har brug for det. Og mærk, hvordan det letter dig psykisk, at du kommer af med alt det her affald, eller alle de her ting, som du ikke behøver længere. Og samtidig med, så får du altså også ryddet op psykisk i dine indre balancer. Og her vedkommer der altså, kommer der den her balance. Vi har kvinden, som står i den hvide... i den hvide kjole, og hvid, det er det symbol på renlighed, og det her med at være ægte og være i harmoni. Så du kommer altså i harmoni med dig selv. Så det her kæmpen for at knokle og kravle for at komme op på bjergets top, det er slut. Det er slut nu. Nu kan du trække vejret og nyde, at vi har sommer, og det er sol, og du er dejlig, og du er fantastisk, og nu har livet så meget at byde til dig. Så du skal ud og fejre celebration. Du skal ud og fejre den her medvind, som der ligger på din skulder lige nu. Og så vær lidt tålmodig. Patience. Vær lidt tålmodig. Rom blev ikke bygget på én dag, og du får altså ikke den her retfærdighed. Du får ikke den her balance, før at du har fået sorteret lidt ud i gemmerne. Så hvis ikke du kan overskue det her i juli, så tag det i dit tempo. Det hele behøver ikke ske på én gang. Selvom det nogle gange kunne være rart at være Mary Poppins og lige knips med fingrene, og så tingene bare skete tullut. Så har du fået et guide, som handler om, at du vil have godt af at finde dig en guide. Finde dig en hjælper, en mentor, en der er din tillid værdig. Det kan være en bedste ven, det kan være en bedste forældre, det kan være en... en nabo, eller en lærer, eller you name it. Men en person, som forstår dig, og som også kan sparke dig lidt ud over stepperne, så du kan få realiteret nogle drømme, og få afprøvet noget nyt og noget spændende, for det trænger du til. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også trukket en krystal for, hvad for en krystal, der vil være... god til at samle dine energier her i juli måned, og det kort, du har fået, det er en appetit, fremskridt, ikke perfektion. Du skal ikke dømme dig selv eller sammenligne dig selv med andre. Fokuser i stedet på, hvor langt du er nået og alt det, du har lært. Du kan nærmest ikke få det mere klart. Det bliver en måned med en masse forandringer, med en masse skift. Og ved, du er et fantastisk menneske, og du er helt perfekt, som du er. Ting tager tid. Giv tid. Den nynner glad. Det kan jeg huske, der var en sang i folkeskolen, der hed. Nå, men det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Ja. Håber, du nød budskabet. Smid mig en besked, hvis du ønsker at få en privat læsning. Tak for alle de fantastiske kommentarer, du kommer med. Jeg bliver så glad for hver eneste af dem. Og ellers er der ikke andet end at sige fantastisk juli. Vi ses i august måned. Hej!